kig her. Flash cracket. Død. 100. Død. Under. Nice. Ayo, Nice. Parrish, this shit hot, boy. Nice! Cracker. Ja, præcis. Nu vil vi kigge efter. Hammer. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Go. Go. Han er døde nedefra. Kom op. Det er ligegyldigt det der. Cracker ham der. Det er ligegyldigt det her. Vi er inde her. Jeg tager ud. Kom, er du klar? Dash 2 gange. Jeg er taget. Jeg blev ramt Kom op op meget. Et skud crack. Ja, box for mig. Vi er inde her. Kom ind. Oh, my bad. Skal jeg spille et medkit her, eller vil du spille et medkit? Nej, ingen af os spiller, tror jeg. Jo, det tror jeg, du Ah! Nice, få det. Op. Jeg er hård. Jeg tager ud. Nice. Kom her, op her. Der er 5'er. Du kom på mig. Hop her, lav et lille hop. 2 box. Never mind. What the hell? Lad os gøre det her. Jeg er inde. Vi skal spille et medkit. Nej, vi behøver det virkelig ikke, tror jeg. Jo, men det tror jeg, du gør, mate. Please, kan du ikke? Jo, jeg er i gang. Jeg har 400 wood. Jeg har bare spillet, og så kom ind bagefter frisk. Jeg puller. Nice, jeg kommer på dig. Jeg er 0 byg. Få mig ind. Kan du komme op igen? Jeg er her. Jeg har 0 byg. Kan du droppe lidt? Hvor stopper her? Vi skal finde refresh her, fra her. Prøv at flytte dig. Ja, chill. Har vi ikke herude? Jeg dræber ham. Død, jeg fik det. Han er fin. Jeg er virkelig god herovre. Jeg tror, vi dropper et lære ned. Kom her. Kom ned, Julie. Jeg har 7 builds. Kig her. Jeg er virkelig god match. Jeg drop mig lidt. Jeg har 4 builds. Ja, jeg splitter igen. Jeg har 0 byg, jeg har brugt i alle. Hvad? Okay, Jeg har 4 her. Ja, altså har du 0 vel? Nej, jeg har 3 byg. Giv mig scrap build. Ja. Jeg har Kom her. 1 build. Du tager Vi bare. kan komme ind igen, vi kan komme ind her. Jeg fisser Kom over her, også. kom over her. Claim lige den her. Kom ind her. Vi skal ned her. Kom. Er det til? Ja. Du er 7. Du er 6. Elio. Du er 5. Er du? Nice, fint. Ja, det gør vi ikke. Det burde vi gøre lidt godt. Okay. Jeg tror, vi går om 10 sekunder. 10 sekunder. Ja, jeg er bare klar på dig. Nu. Der er lidt mere venstre. Lort. Ud højre, kan du gå ud venstre, som jeg går lige nu? Ja, jeg er fuld med dig. Jeg tror ikke, vi vil blive set med træerne her. Jeg kan ikke deploy min kleine længere. Fint, Max. Jeg blev lige ramt rimelig meget. Jeg er på dig. Build. Kør bag os. Vi er ikke inde endnu. Kan jeg få en mini? Jeg har. Du kan få 2. Pop 2. Build pop 2. Har du base og fisk, eller hvad? Nej, jeg har kun splashes. Kan jeg ikke lige komme ind? Er det bare hurtigt sav her? Nej, det skal vi ikke faktisk. Kan vi komme ind her? Kan vi spille et match? Ja, det her. Kom, lad os lige poppe lidt fisk her. Nice, vi rotater bare venstre her med sav, tænker jeg. Jeg har 50 i min fisk, hvad har du? Jo, det kan vi godt. Vent, hvor meget har du i din fisk? 80. Kan jeg bytte? Dem er over foran, og skal rotate, jeg ved ikke, hvad vi laver. Ellers skal jeg også bare gå lidt venstre, og så komme ind højre. Det føler jeg, vi burde med. De her, de rotater, ikke? Ja, det er sure. Er det sav eller bare løb? Ja, vi kan lige vent lige med at se, om de overhovedet rotater den der. Jeg ved, hvad de laver. Ja, de løber, maybe. De er løbet. Jeg Du kan se, de ramper her. Og det vil sige, at der heller ikke er nogen her.
Bare white line her, white line her, Ja, white jeg line kigger. her. Jeg er lige på dig. Så, lidt venstre her. Det er fucking racing simulator. Brug den igen, brug den igen. Kan du hoppe ned her? Kan du komme ned her? Kom ned her. Jeg skal lige droppe den og tage den op igen. Vi er 100 above. Og havde den her. Hallo. Kig ned, op. Kan vi ikke få et eller andet? Spray her. Det er virkelig en skøft vinkel til dagen. Jamen, jeg ved ikke, hvordan vi kan forsøge det ellers. Ja, lige over os! 3, 2, 1 nu. Vi skal bruge et eller andet. Nej, det er ikke search, det er også her. Ja. Det er den ikke her. Der er en solo, ligner det. Ja, det er en solo. Er det ikke her nogen herude? 60. 30 mener jeg. Der er jo alt over os af wood. Jeg så hører, vi kan... Ja, mig selv. Nej, lad være. Tag for. Hold. Jeg skal poppe rundt nu. Popper ikke bare 2 splashes eller et eller andet? Jeg var poppe en. Jeg popper 1, ja. Kom ud. Kan vi komme ud eller et eller andet? Hop ned, drop et læger ned. Men de dør! 130, kom her! Vend lige her! 30, død, det skal gå! Kom. Kan du komme ind? Hvor er han? Ej, jeg optager din mongol. Hvad? Jeg optager, altså. Undskyld. Nu må det der bare lige klippes ud. Kan du give mig lidt brick? Jeg har. Men vi skal op her. Jeg har 3 minis 80 fast. Vi skal face her. Du fisser. Kom her. Ser dig. Ej, lad være. Chill, fuck. Kan du komme ind her på mig? Jeg fisser. Og så dobbeltfisser vi. Loki, mere ud højre, tror jeg. Ja, Byg op. det havde der. Shit, ja. Kom mig her. Vi tæller lige, vi ikke ind endnu. Bare hop en gang over på det der brick, og så sætter du sådan en boks ud for det. Ja, fint. Går vi bag, vi kan lukke, gå på dobbelt på dem. Kom her. Er du klar? Ja. 3, 2, 1 nu. Lad være. 106. Det var han. Nice. Hvad er din match? Kan du give mig hårdere? 3,5, 50, 300. Ja. Så der. Jeg har heller ikke Så der. Men kan vi dobbeltspray her? Så der. Nej, Så der. Den puller også. Ja, så er det godt. Vi skal lige bare sidde på hinanden hele Kim CFT. Og bare tage op. Vi er top 18 lige nu. Vi skal bare en top 4 eller 5 eller sådan noget. Ja, der er stadig gode match. Ja. Der er en ting, vi sådan... Under os en, der lige vil ramme ved. Jeg tror, vi prøver at gå lidt ud venstre her nu. Vi er 60 above. Altså mener du ud højre? Vi er sådan lidt ude højre her. 3. Men der er en, der bliver spillet her. Lige meget. Kom, fisk. Vi er below. Vi bliver kun også nok ned til at følge dem her. Kan du lave et langt hop her med mig? Kom op. Eller et eller andet. Nej, det er fint. Nej, op. Et layer op. Eller kom et layer ud her. Jeg er oppe. Jeg finder dig. Jeg fik os ind her. Vi skal finde et eller andet. På minis. Jeg har 40 builds. 4 hårde builds. Vi er below stadig. Nu er vi ikke finde eller noget. Kig over. Briggle. Vi dobbelt før her. Ja. 3, 2, endnu. 30 brandhånden. Det er meget, vi er oppe. Puller væk. Jeg fisser. Der er ikke særlig mange hårde, by the way. Nej, jeg har 4 hårde. Ja, det her er vores. Ja, det er det. Jeg tror bare, vi spiller... Hvornår skal jeg spille mine splashes, så vi kan nemlig spille vores splashes. Senere. Kom her. Hop, bomb dit head. Ja, jeg er på dig. Glem. Jeg fik lige kaput, jeg dropper lige lidt. Nej, giv mig lidt. Oh my, what the fuck? Find mig. Jeg er på dig. Jeg har 20 builds kaput. Jeg fisser igen, det er min sidste fisk. Scraps herovre. Jeg har ikke nogen scraps over. Kom, jeg tror bare, vi dropper ned. Ja. Jeg er på dig. Jeg er 10 byg. Vent, Jeg kigger zone her. Ja, jeg kommer.
Medkit, går jeg ud på det? Jeg skal. Ikke spil endnu, ikke spil endnu. Please pull ned. Ja, nice. Gå ned og claim, Der sidder en solo her. Her på, kom her. Nice. Jeg skal også ned og have en bid af kagen. Jeg kommer bare ned på dig, jeg fik lidt 10 pills. Jeg prøver Medkit her, jeg fik et kill. Nice, giv mig nogle match, Bare kom længere ned, bare lad os spille full low. Jeg er virkelig god herovre. Altså ikke særlig mange, men fint nok. Blok bag, bare virkelig spille vores match, Jeg har 2 medkits og 5 flashes. Ja. Jeg har 10 bills. Det er 5 bills. Kig, jeg er spray der. Nej, men jeg holder også front. Hold blok bag os. Jeg har 4 bills. Jeg har rimelig mange. Top 8. Du lader ud ved højre her. Ja, så. Det er legit en vandzone. Og vores match. Kig her. Fast cracket. Død. 100. Død. Jeg popper splashes. Go. Kan du få matchene? Nej, jeg har 10 bills. Jeg fik dem. Nej, jeg tager alle mine match. Du skal tabe mig. Det er dig, der skal tabe, mens jeg fisser. Kom ind. Jeg er dobbeltfisser her. Jeg spiller Medkit med 2 Medkit og 3. Du har byg. Det er kun dig, der har. Der er match lige hernede til vores venstre. Få det. Tag dem. Det er dig, der har matchene. Du skal tabe. Kom ind og tab. Bare tab. Jeg skal bare spille Medkit. Jeg spiller Medkit, Smith, okay? Ja. Tab, bliv ved. Giv mig match, hvis det er, når du kommer. Kan du gå ud og early tab mig ud, så jeg ikke dør her? Early tab ud. Sådan kan du gå så langt ud, som du overhovedet kan. Jeg er bare low-key, ikke bare spille Medkit nu. Jo. 60, 120. Hvad spiller du? Nice. Jeg spiller allerede. De fighter nu. Hej finder nok heal off, men de fighter nu. Der er en, der spiller Medkit, lige min marker. Anna skin. Og sidde helt om bag koden, please. Nice, så. Det er Hyatt. Det er lige over det. Du vinder den, baby. Under. Nice. Finish. Nice play. Let's fucking go! Altså. Nice, oh my god, mate. Hey, yo, Parrish, this shit hot, boy. Det er så fucking